Heise et naturligt samlingspunkt af holdets kaptajn, 34 år, skuespiller, model, forfatter og foredragsholder. En travl kvinde, der gerne vil blive ved med at leve, som hun gør, dog med lidt mindre at lave. Hun elsker Formel 1, opera og klassisk musik, og så vil hun gerne have en Ferrari. Lotte har sin bror, Ulrik Heise, med på holdet. Ulrik er 29 år og har opgivet en flot karriere som direktør for at synge. Han kan lide kvinder, sport og bjergbestigning. Jan Blæsil, 25 år, kommende jægerpilot, har surfet længe før puberteten og har deltaget i VM indtil flere gange. Jan interesserer sig for adventuresport, sig selv og lidt for sin kæreste. Pernille Svare, 32 år, en af verdens bedste femkæmpere med ikke færre end 6 nordiske mesterskaber bag sig. Udover sin sport kan Pernille lide at gå i biografen og spise mad, og så vil hun gerne have det sjovt og rart altid. Holdets sidste deltager er Asbjørn Riis, 36 år, showwrestler og stærk mand. Asbjørn har spillet med i adskillige Hollywood-film, har mødt sin dobbeltgænger, og så drømmer han om at være med til at udbrede sin sport i Skandinavien. Velkommen til Fort Boyard her midt i Atlanten på en dag, hvor solen skinner, i hvert fald nu. Det kan hurtigt ændre sig herude i bølgen blå. Camilla, ja. Hvad har du slæbt med til den gamle stenfæstning i dag? Jeg har et hold søskende. Og så har jeg en kommende jægerpilot forhåbentlig, en sportskvinde og en stærk mand. Og hvem er holdets kaptajn? Det er mig. Det er dig. Det er mig. Jeg hedder Lotte. Velkommen til. Ja. Lotte, et rygte har fortalt, at du er berømmet for dit utrolige snakketøj. Ja, jeg skal nok være stille i dag. Hvordan holder du det ved lige? Jeg træner meget i det. Mm-hmm. Det vil sige, for eksempel, hvis jeg sidder på toilettet, så sidder jeg også og siger små ord til mig selv. Jeg kører ikke huset og snakker om mig selv. Jeg snakker meget med mig selv. Det er sådan, frøken Heise, ja. At herude, der har vi en masse udfordringer. Yes. Der er en udfordring, vi desværre ikke har, og det er den eneste udfordring, jeg er sikker på, du ikke vil kunne klare. Hvad er det? At tige stille i 10 minutter. Det er vi nok heldige, vi ikke har den, hva'? Så er der sådan et brormand med. Ja, han snakker manden, ikke meget som mig. Med de mange imponerende titler. Eksportsalgschef, operastuderende, rockgitarrist, reklamebyråindehaver og manager. Kører søsters karriere med jernhånd. Gjorde. Jeg tror, det er en god idé, du har sluppet det, fordi det, der kommer til at ske nu her, får måske indflydelse. Hvem ved? Velkommen til dig også. Så har vi jægerpiloten, som også har deltaget i VM i surf. Ah, ja. Surfer, ja. Kommende jægerpilot. Ja. Forhåbentlig jægerpilot. En drøm om det. Ja. Nej, et mål med det. Et mål med det. Lad os se, hvordan det går. Så har vi jo Pernille, 2 gange jernkvinde på Hawaii, har en drøm om altid at have det sjovt og rart. Den næste halvanden times tid kan jeg godt garantere dig det første, men det sidste kniber det måske lidt med. Og så har vi, jeg formoder, det holdet stærke mand. Det er mig, ja. Det er dig, Asbjørn. Din utrolig slående lighed med Hulk Hogan har givet dig berømmelse i USA. Det hjælper ikke ret meget herude. Tror du, du kan bruge det til noget her? Du er aldrig i tvivl. Jeg kan fortælle dig, at for Boyard lader sig ikke skræmme af skinnets bedrag. Herude der er der afregning kontant, kilo på kilo, dråbe på dråbe. Hvem er holdets kloge hoved? Det er også mig. Holdets snakkende kloge hoved. Yes. Det er jo sådan, at det drejer sig om for holdet her, er at sikre sig adgang til Tierporten, hvor skatten gemmer sig med tusindvis af gyldne boyarder, som holdet kan få lov til at give til et velgørende formål. For at komme ind i Tierporten må holdet skaffe sig 7 nøgler, og den første skal Lotte forsøge at skaffe sig i tårnet hos vismanden. Pas på tid, vil du føre snakkesetollet Heise op til vismanden i tårnet. Kom, Lotte! Kom, Lotte! Vent så! Om et lille øjeblik vil jeg bede Sumo om at slå på gongongen, og for det øjeblik har holdet 65 minutter helt nøjagtigt til at skaffe sig de 7 nøgler og det rigtige kodeord, som er det eneste, der kan udløse skatten. Men inden Sumo slår på gongongen, skal vi lige høre, hvis nu Lotte stik mod forventning ikke klarer den hos vismanden i tårnet. Skal en af jer ud at svømme? Og hvem er det? Surferen. Det er surferen og den måske kommende jægerpilot. Okay. Held og lykke alle sammen. Monsieur Sumo, le gong! Jagten er i gang, og tro mig, fornøjelsen er helt på jeres side. Og lad os da se, hvordan det går Lotte hos vismanden. Kom. Ulrik, kom. Det der sker, det er, at Lotte løber op i tårnet. Thank you.
holdets gode gætter her foran mig. Det må vi jo så håbe. Den udvalgte. Ja. Holdets udvalgte. Ja. Der er et stort ansvar forbundet med at være den udvalgte. Det er jeg godt klar over. Men jeg håber det bedste. Vi erindrer om vilkårene. Hvis vi gætter gåden, kan vi erhverve nøglen herfra og er et skridt nærmere porten. Hvis ikke, så... Det ved jeg godt. Er vi parat? Gåden lyder. Jeg har både vinger og hale, nogle gange øjne, næse og mund, men tavs må jeg stige og dale, og kun vingen kan bære mig rundt. Hvad er det? Kun vingen kan bære mig. En fugl. En drage. Præcis. Sådan. Vi har fået den første nøgle. Jan, du skal ikke ud og svømme. Tiden går. Er I klar til at gå videre? Godt. On i vej, Passepartout. Kom, løb. Jeg siger, at holdkaptajnen går foran med et godt eksempel, skaffer jeg den første nøgle. Sådan. Så nemt er det ikke sikkert, at det bliver resten af vejen. Godt gået, Lotte! Kom, hold ud første nøgle. Værsgo. Fik du... Uka! Uka. Fik du snakket vismanden et øre af dig op, eller hvordan gik det? Jeg så virkelig artig ud. Fik så du slet ikke, hvor artig jeg så ud? Jeg lignede ikke 5 år tilbage. Jeg lukkede mine øjne og frygtede det værste. Filosofen Nietzsche har sagt, at målet for en mands modenhed er den alvor i lejen. At have genvundet den alvor i lejen, man havde som barn. Og det kunne man også godt sige om Fourbriard. Her er lejen alvorlig. Det gælder for mænd, det gælder så sandelig også for kvinder. Inde bag den her dør skal I møde jeres første rigtige udfordring. Der er ikke meget at sige andet end, som overalt her på Fourbriard, at vejen til nøglen er lang og trang. Den kræver en fix, lille kvinde, der forstår at sno sig. Lotte, hvem vil du have? Jeg tror, det skal være Pernille. Det er godt. Pernille! Jernkvinden, den moderne femkæmper. Her kommer en kamp, du garanteret aldrig har prøvet at kæmpe før. Passepartout! Gå, Pernille! Gå, Molly. Kom så, Pernille. Nøglen hænger for enden af røret. For at få fat i den, skal Pernille kæmpe sig vej 15 meter op gennem røret og ud igen. Lotte, du holder øje med tiden. Fint. Det er godt, Pernille! Det kører! Nå, fint med tiden! Kom så. Du har masser af tid. Lotte, det går lidt for langsomt. Lidt hurtigere, siger de. Det er et problem. Hun kan lægge sig, Lotte. Lægge sig op på siden og trække sig op ved hjælp af nogle små huller. Det går for langsomt, det der. Pernille, lidt hurtigere. Op på siden. Det er fattig hurtigere. Ja, sådan der. Ja, det er godt. Nu kan hun nemlig sætte af med benene. Det kunne hun ikke før. Det er den rigtige teknik, hun har fat i her. Så langt igen. Det er 15 meter langt, og hun skal tilbage. Det vil sige, hun skal løbe 30 meter i alt. Eller kravle 30 meter i alt. Kom så, Pernille! Så nu har du den ned. Nu er du der næsten. Ja, kom så. Og så skynd dig tilbage. Ja, okay. Vi kører. Sådan der, Pernille. Kom så! Så bare ud! Bare tag det roligt! Ja, ja, jeg kører! Det er fandme med jer! Kom så, Pernille! Hun er lige ved at være der. Pernille! Kom så ud! Det kører! Det er fandme med jer! Kom, og så lige det sidste! Kom så! Kom så, Pernille! Sådan! Alle sidder! Woo!
slået dig lidt, ser jeg. Jeg stod til at starte med. Ja. Okay. Hun løder på sagen. Du klarede det flot. Hør engang. Det er den anden nøgle. Vi har 58 minutter tilbage. Skal vi komme videre? Ja. Godt. Oliver, pas på du. Videre. Løb. Minutter. To nøgler. Den første er holdkaptajnen. Den næste er holdets anden kvindelige deltager. Og nu må det da vist snart være mændenes tur. Hvem ved? Napoleon sagde, at den, som frygter smerten, må hellere holde sig langt fra slagmarken. Og den, som frygter sumos fangekælder, må hellere holde sig for ørerne nu. For der er en lille mulighed for at ende der, inde bag denne dør. Og herinde hjælper hverken rappe replikker eller hurtige bemærkninger. Det, jeg har brug for, er en mand, en høj mand, som forstår at sætte sine skridt med omtanke, en sand balancekunstner, mundholdet har det sådan. Jeps, det skal være... Det skal være... Bjergkæden Ulrik. Ulrik, det med at være en bjergkæde er noget agtigt, hvad du får brug for. Kan du prøve? Held og lykke. Passepartout. Hvem kan? Who can? Go now! Nøglen hænger på enden af væggen. Ulrik skal virkelig passe på. Lotte, hør engang. Han falder ned for et godt ord. Han skal sætte sin fod varsom. Ja. Blæse hjælper dig igennem det, Ulrik. Ellers så du ikke kan se, hvor langt trinene er. Der kan du høre, hvad jeg siger? Ja. Okay. Har han set nøglen, Lotte? Nøglen hænger på enden! Har du nøglen, Ulrik? Han er på vej. Stille og roligt. Brug hænderne godt. Den er fuld af fælder, Lotte. Ja. Og den er ikke... Ulrik, små skridt. Den er ikke særlig bred. Ja, små skridt! Bare roligt fremad, Ulrik. Små skridt. Undersøg, hvad der er træder på. Der er et stykke tid til en fælde endnu. Han skal tænke over, hvilken fod han sætter frem. Holder du øje med tiden, Lotte? Godt. Det går fint. Han skal nok have lidt mere fart på. Du skal have lidt mere fart på! Men husk, at han stadigvæk skal være forsigtig. Ulrik! Nu kommer der om et skridt, kommer der fælde. Stop! Ulrik, hold! Lad ham lige tage skridtet. Ja! Yes! Sådan! På nøglen! Lotte, du passer på tiden. Du skal huske, at han også skal tilbage igen. Han er kun halvvejs, når han er henne ved nøglen. Pas på tiden. Ulrik, pas! Ulrik, ved du hvad? Hvis du ikke får nøglen, du skal være lang. Du har kun halvdelen af tiden tilbage. Han kan tage nøglen i hjørnet, hvis han vil. Hvis han kan nå nøglen, kan han tage den derfra. Hvis du kan nå nøglen, du skal tage den. Mæs eller vær? Udmærket, Ulrik! Og så skal han tilbage. Du skal tilbage nu, og så et skridt. Ulrik, du skal gå noget hurtigere. Han er travlt, Lotte. Ulrik, et stort skridt. Du skal skynde dig nu. Sådan, og så kommer fælden igen. Det er nærme skridt nu. Ja, lidt længere. Så er den hæl ind på. Helt ind med hælen. Lotte, holder du øje med tiden? Ja. Nu skal du skynde dig. Rolig meget. Han kan lige så godt danse nu. Løb! Ej, når du kan ikke nå det. Du når det ikke. Okay. Hør engang. Pas på, du har lukket døren. Tiden er gået. Han fik fat i nøglen. Det er flot nok. Ulrik! Ulrik! Lotte! Ulrik! Tiden er gået. Vi bliver nødt til at løbe videre. Det var flot, du fik fat i nøglen. Det var godt gået. Du var tæt på, men tiden er gået. Okay. Ulrik. Sig farvel til ham. Ulrik, det var simpelthen... Du hang op i den, der havde lukket døren. Det var bare så synd. Men du klarede det simpelthen så godt. Det vil alle kunne se. Okay. Ulrik, vi ses.
Hold spirit op. Lad os få et kampråb. Lad os få et kampråb. Bækka! Buka! Godt videre, Oliver. Minutter. Stadigvæk to nøgler, og holdet er blevet en mindre. Men det var fandme godt klaret. Heise? Ja? Kom ikke og sige, at jeg ikke advarer jer. Ja. Jamen, det ved jeg godt. Vi er... Men bare rolig, vi tager os kærligt af stakkels Ulrik. Han er i de bedste hænder nu. Asbjørn, har du lyst til at komme i ilden? Han er altid klar. Altid klar. Det bliver ikke nu. Her på Bourbouillard kan I møde de mest besynderlige væsener. De oplever de underligste ting. Noget, der er klamt. Noget, der er blødt. Noget, der er vådt. Noget, der stikker. Noget, der er levende. Noget, der bevæger sig. Noget, der ikke gør. Bag denne dør kan I komme til at opleve hele repertoiret på én gang. Og sender I en tilpas fint følende kvinde indenfor, får I måske ovenikøbet jeres tredje nøgle. Lotte, hvem vil du ind? Ja, tror jeg, går derind til. Jeg skal bare vide, skal man finde én nøgle eller flere nøgler? Én nøgle. Du kan jo starte med at finde én. God tur, Heise. Pas på to. Lotte. Nøglen ligger i en af de 16 krukker. Kom så, Lotte. Der er... Helt ned i bunden. Hun skal ned og rode, og en ting, der er vigtig. Hun skal gå systematisk frem, ellers så overser hun en krukke. Lotte. Sig det til hende. Hun skal gå systematisk frem. Nøglen måske tage den systematisk. Skal jeg så gå konsekvent bare gå rent igennem, så husk hun godt ned i bunden. Ned i bunden? Helt ned! Kom så! Hun kan ikke se, hvad der er i krukkerne. Hun må bare stikke hånden ned og rode godt rundt. Lotte, du skal være grundig. Der er tid nok. Men den var altså systematisk frem. Husk det nu. Jo, hvis nok tisler. Det klarer hun helt fint. Det går godt, Lotte. Hun er ovenpå. Hold tempoet. Så vær sød med dyrene, Lotte. Ja. Den får jeg sgu op. Nå. Hov, hvordan har tiden det, Jan? Nå, det er tiden er fin. Ja, der er masser af tid. Så er... Nå, jeg tæller mig! Nå, det går jo bare strukt. Jeg har fået en af dem, ikke? Kom nu, du skal helt ned i bunden. Jamen, det er sætter nede med os. Jeg skulle da ikke starte, mand. Det går fint. Hvordan har tiden det, Jan? Giv en lidt tid. Jamen, når det tiden, den er blevet brugt, hvad er brugt? Ja, vi er halvt på vej. Det er en anden år halvvejen. Halvvejen. Ja, det er en tid. Vi har det hårdt, de kakkelakker. Hvor mange krukker mangler du? Det mangler vist kun tre. Ja. Det er ikke så godt, at du ikke finder på nu. Du mangler tre krukker. Du må videre til de næste tre, Lotte. Nå, det er tiden går, nu skal du skynde dig lidt. Ja, nu skal jeg skynde mig. Jeg skal sgu ikke fanges. Nej, nej. Den har jeg jo haft. Videre, Lotte. Hun skal videre. Jamen, jeg skal ud nu, der var jeg har taget. Lotte. Jamen, jeg kan ikke bare finde den. Jeg har været med sammen med det. Du manglede en krukke over på den anden side. Du startede ikke fra starten af. Men jeg gik jo tilbage og tog helt først igen. Du manglede to krukker. Okay. Det er for sent. Okay. Tiden er også gået. Mm. Lotte, det var ikke, fordi jeg var bange for det. Jeg kunne sgu ikke finde den. Nej, okay. Det manglede, jeg siger du. Du manglede. Men jeg gik jo tilbage og tog. En gang. Vi har ikke tid til diskussioner. Du fik ikke nøglen. Du skal vaskes. Du klarer det flot, Lotte. Værsgo, der er en dunk. Vi har stadigvæk to nøgler, vi mangler den tredje. Det bliver vi mangler den fem nøgler, og vi har 48 minutter tilbage. Lotte, var det slemt? Nej, det var det der, der sagde. Jeg tænkte bare at glemme det krog, for jeg var slet ikke bange for at røre ved det. Jeg synes, det var skide yde. Okay, men det er derfor, det er så vigtigt at gå systematisk frem. Lad os komme videre, vi mangler fem nøgler. Og det var fast for du. Lotte, er du klar? Stadigvæk mangler I jo altså fem nøgler. Og Asbjørn, har du stadigvæk lyst til at komme i den? Helt sikkert. Du har ikke tabt mod endnu? Nej, nej. Jeg har nemlig fornemmelsen, det er meget tæt på, det er din tur. I hvert fald kunne holdet godt bruge en stærk mand med tyngde bag alt, hvad han foretager sig.
Ikke. Jeg tror, vi må tage Asbjørn, ikke? Jeg synes, at der er så meget tyngd, jeg strandt på. Kaptajn Heise, jeg er overbevist om, at det var et yderst fornuftigt bud. Takker på æren. Pas for to! Hvem kan? Who can? Godt. Nøglen er for enden af rebet. For at få fat i nøglen, skal Asbjørn trække rebet op. Der er masser af kanonkugler. Det er tungt. Han skal først trække kuglerne op af havet, og så 30 meter op af fortets mur. Aldrig. Så hurtigt er det ikke gået før. Så hurtigt er det aldrig gået før, siger de, men hæng bare i den sengste af vandet. Kom så, Asbjørn. Ah, Asbjørn. Er det ikke det begynder at blive hårdere nu. Kom så, Asbjørn. Han har trods alt brugt nogle kræfter. Gør det, du holder øje med tiden. Ja, det er ikke sikkert, det er nødvendigt. Du er ret tæt på at være der. Det ser godt ud, Asbjørn. Det ser sæt med godt ud. Det er jo som om, han har prøvet det før i hvert fald. Der er nøglen. Vi kan se nøglen! Godt, ud og hæng nøglen! Så ud og hæng den nu! Du kan godt tage nøglen nu, du kan godt nå den, den er langt nok oppe! Sådan, han er ude ved nøglen. Den hænger på trisen, Asbjørn! Han har masser af kræfter til at få nøglen fri. Og han har masser af tid. Ej! Asbjørn, du skal bare... Yeah! Prøv at se, hvor meget tid du var tilbage. Du har gjort det for halv tid. Hør engang. Det har jeg aldrig set før, Asbjørn. Er du træt? Er du overhovedet træt? Ej, jeg kan godt mærke, at jeg har arme. Du kan godt mærke, at du har arme for salg. Det er noget af det flotteste, vi har set her. Vi har skaffet, du har skaffet, holdet den tredje nøgle. Et kampråb fra Asbjørn. Hvem kan? Who can? Sådan. Vi har 46 minutter. Vi mangler... fire nøgler. Skal vi komme videre? Ja! Yeah. Oliver, Passepartout, løb! Tre kvarter tilbage, og hvad kvindelist og følsomme hænder ikke kunne klare, kaptajn Heise. Det ordnede så holdet Hercules. Jo, hvis de var glade dumme, de overså det. Alle gode gange tre, siger man. Herinde der er det lige præcis omvendt. Jeg har brug for en lille, svedig kvinde, som kan bevæge sig i det rette tempo. Nej, det kan jeg ikke med mig. Lotte. Hvad er det, hvordan tiden går? Tiden går. Vi har al den tid, der er til rådighed herude. Lotte, hvem vil du have? 44 minutter. Okay, jeg gør det. Du gør det selv? Jeg ved ikke, om det er en god idé. Nej, det gør jeg heller ikke. Det finder du ud af. Du skal lige have et pandebånd på. Og... og så vil jeg jo ønske dig god fornøjelse. Du er ikke mørkeret, vel, Lotte? Nej, det er ikke. Okay. Nå ja, hvem kan? Who can? Lotte? Lotte skal lige orientere sig, når hun kommer ind. Nøglen hænger på enden af alle lysstrålerne. For at få fat i nøglen skal Lotte igennem lysstrålerne lige så forsigtigt. Spørg, om hun ved, hvad hun skal. Lotte, har du forstået opgaven? Ja! Udmærket. God tid. Pas på, Lotte. Når hun skal tage det helt med ro. Hun skal sørge for, at hun ved, hvor hun går. Hvis hun rammer lysstrålerne tre gange, er det slut. Det er anden gang. Hun er en gang tilbage. Sig, hun skal tage den med ro. Lotte, nu skal du tage roligt. Meget langsomt. Meget omhyggeligt. Der er god tid, Jan. Vi har masser af tid, Lotte. Prøv at læs. Find en vej. Kig op, Lotte. Så. Okay. Nøglen er væk. Lotte skal ud igen. Lotte, kom ud. Du, det find du. Følg pilene. Kom ud. Gør et eller andet. Undskyld. Okay. Jeg kunne ikke sidde og bruge min t-shirt. Lotte, det var nok Pernille, der skulle have været ind her. Hun er lille, men sådan kan det gå. Jeg tror faktisk, jeg ville være skide god til, fordi jeg har kravlet enormt meget. Ja. Men du havde for travlt. Du har simpelthen for travlt. Jamen, fordi jeg nåede slet ikke at sætte min t-shirt før ramten. Det må jeg altså virkelig undskylde. Det gør ikke noget. Vi mangler stadigvæk fire nøgler. Vi har tre, og vi skal videre. Vi har 42 minutter tilbage. Kom videre. Og det var først på 2. Thank you.
42 minutter, nu begynder med tingene ligesom at stramme lidt til. I mangler fire nøgler. Lotte, du kæmpede forbilledligt, men nogle gange er det ikke hastværk, det gælder om. Nogle gange er det de rolige bevægelser. Og du får en chance nu for at skaffe holdets næste nøgle. Måske den næste igen, for vi kan ikke vide, hvad der foregår herinde. I hvert fald skal du op til vismanden i tårnet sammen med pas på tid. Nå, okay. God tur deroppe. Lotte, anden nøgle. Din anden nøgle skal vi have. Når I først har bevæget jer ind bag denne dør, vil I opleve ting, som gør, at I måske ikke tror jeres egne øjne. Og det kan måske i virkeligheden være en fordel, ikke at gøre det. Det, jeg har brug for, er en snarrådig, snusfornuftig person, der kan tage nogle lynhurtige beslutninger. Du er assisterende holdkaptajn, og Lotte er vælger. Den assisterende holdkaptajn vælger uden tøven sig selv. Okay, kommende ærepilot, ja. Take off! Kom, nøglen hænger i en ring. For at få fat i nøglen, skal Jan vinde tre nøgler fra tryllekunstneren. De tre nøgler skal bruges til de tre hængelåse, der åbner ringen. Og det kræver lidt koncentration. Han skal virkelig have øjnene med sig. Husk at åbne den. Ja, der er den første nøgle. Flot. Han mangler to nøgler nu for at åbne ringen. Hvis han bliver ved sådan, så går det stærkt. Pernille, du har øje med tiden. Nej, okay. Han mangler stadig to nøgler. Nu holder jeg øje med tiden, ikke? Jo. Der er ikke gået halvdelen endnu. Du skal tænke på, at han har ikke nogen tidsfornemmelse, når han er derinde. Ja, godt. Han fik den ikke. Han mangler stadigvæk to nøgler. Han skal bruge sine øjne godt. Han er tryllekunstner. Okay, prøv at hurtigt. Halvdelen af tiden er gået. Nøglen er. Der er 50-50. Nej. Godt, hvis I ikke se det, så prøv lige at hjælpe, fordi han er så for dygtig om her. Ja. Ja. Midten, siger jeg. Okay. Godt så, Jan. Jan, hvad siger tiden? Nøgle. Hvordan har tiden det, Pernille? En tredjedel af tiden tilbage. Ja, ærligt. Okay. Hvis han får den sidste nøgle, skal han huske at fjerne hængelåsen med det samme. Ja. Nu er der ikke ret meget tid tilbage. Ellers så bliver han stresset, som tiden går. Det er venstre, ikke? Det er ikke så let at se. Ja, det er ud. Skal jeg ud? Ja. Jan, se på tiden. Den går lige nøjagtigt. Du var tæt på. Du manglede én nøgle for at åbne ringen, men han er tryllekunstner. Lige ved næsten. Lige ved næsten, og han er hurtig. Vi har 38 minutter tilbage. Vi har stadig tre nøgler, og vi mangler fire. Lotte, hun er i tårnet. Lad os løbe ned og se, hvordan det går. Videre, kom Asbjørn. Fart på. I vismandens tårn for at forsøge at erhverve nøgle nummer 2. Er vi parat? Jeg håber det. Gåden lyder. Den kan være spiselig og fyldt med huller. Den kan gå i huset, men når vi finder den, er det som regel i skov. Hvad er det? En svamp. Præcis. Tak skal du have. Jeg har også lige tabt ben, så jeg trængte til. Yes. Vi har nu fire nøgler. Vi skal have
Vi skal have lidt fart på. Vi har 37 minutter tilbage. Lad os gå videre. Ordentligt varfærds på tur. Løb, kom! Nøgler mangler I stadigvæk, og tiden tikker jo ubønhørligt. Og Asbjørn er lige ved at slå stakkels Camilla ud. Lotte, det er tårnet, det kan du. Det kniber lidt mere, når vi skal ind i cellerne her. Man sagde til mig, at jeg var for hurtig til at gætte, for der næsten ikke blev noget sand ud. Det kan jo ikke undre nogen, at du er for hurtig. Ej, jeg kan sige meget. Jeg siger også noget, at du er mærke til det. Bag denne dør hjælper hverken råstyrke, hurtighed eller smidighed. Hvis vedkommende, der går herind, skal ud igen, må I sende en person ind, som bogstaveligt talt er både kreativ og analytisk og har en forrygende kombinationsevne. Tiden går. Vi tager Jan! Jan! Hun skal gøre det, hun gør det. Er det nu, det gælder? Gælder. Held og lykke. Pas på to! Altså, Jan. Jan skal ind gennem døren og tage fat i nøglen. Jan skal tage fat i nøglen. Tag fat i nøglen, Jan! Som det første skal du tage nøglen, ved du godt, for så glemmer du den. Lotte, han har fat i nøglen. Er han låst inde på fortet. For at komme ud igen, skal han danne et ord af de bogstaver, der hænger på brættet. Når han har dannet ordet, skal han komme nøglerne i døren og dreje dem rundt. Det skal være den rigtige rækkefølge. Vi skal altså danne et ord af de bogstaver, og så skal du sætte dem ind i den der port, hvor du kan komme ud, ikke? V.S. Det ser ud som om, han har en idé. Nej, han kan se dem bedst selv også. Når han har dannet ordet, skal han sætte ordet i den rigtige rækkefølge. Ind i døren og dreje rundt. Det er nøgler. Hvad har du for et ord? Jamen, jeg prøver lige at se kombinationen, okay. Lotte. Godt. Lotte, du har løg med tiden, men giv ham lidt ro nu. Han har brug for lidt ro. Guld eller noget? Pas på du. 32 minutter, 5 nøgler, I mangler stadigvæk 2. Du kunne jo godt, Jan. Jeg skal lige bare komme til fange, så jeg kan jo gætte. Det kan du bide dig selv i låret på, hvis du skulle have lyst til det. Det kan han bide sig selv i låret på. De gamle indianere sagde, den der bliver i dalen, kommer aldrig over bakken. Og de vidste, hvad de talte om. Det gør jeg naturligvis også, når jeg nu fortæller jer, at hvis I ikke sender en usædvanlig stærk mand ind bag døren her, så får I ikke jeres næste nøgle. Og det skal være en stærk mand, som kender vejen fra dalen op ad bakken. Jeg tror, ved du hvad, jeg synes sgu, han egner sig bedst til det. Hvad siger du? Han ligner jo et bjerg i sig selv. Ja. As bjerg. Pas på to. Her hænger nøglen i et pendul. Asbjørn skal
sende projektilet op af banen, samtidig som projektilet svinger forbi for at få nøglen ud. Sig det til ham. Husk at passe på hænderne, Asbjørn. Er du klar over, så gør du skal ramme pendulets hul, så kommer nøglen, ikke? Det er farligt, hvis han ikke kan det på sin hænder. Ja, Asbjørn, husk. I skal virkelig huske at sige det, fordi det er alvor. Du skal virkelig passe på hænderne, Asbjørn. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja, ja. Han passer ikke på sine hænder, Lotte. Du bliver nødt til at sige det til ham. Asbjørn, du skal være mere forsigtig med hænderne. Asbjørn, kan du høre os? Lotte, du kan råbe ham op. Lad Lotte få høre nu, men send præcise beskeder ind til ham, Lotte. Jeg skal lige så finde ud af rytmen i lang tid her, og komme op. Jan, skal du prøve at finde ud af, hvor lang tid der går, fra du kommer fra den ene side til den anden, så kan du bedre ramme den. Han skal tage den op. Et andet godt råd, Lotte, er, stop op, Lotte. Han skal tage et frit tilløb. Lad os se, hvordan han klarer det. Ja! Ja! Den er på vej. Udmærket! Yeah! Yeah! Det tog lidt tid, men det lykkedes. Yeah. Det her det kræver kræfter, det har du, men så kræver det også præcision, og det beviste du, det kan du altså også. Den skal sendes afsted på nøjagtigt det rigtige tidspunkt for at få den ned. Det tog lidt tid, men det lykkedes. Altid os. Vi har 6 nøgler. Vi har 30 minutter tilbage. Det går fint. Skal vi løbe videre? Ja. Godt. Og det var første tur. En halv time tilbage. Og den rå muskelkraft sørger jo på bedste vis for jeres sjette nøgle. Og nu mangler I kun en enkelt. Og sådan har I jo på ganske kort tid ændret tingene. Det viser sig jo gang på gang, at den grå morgenstund hurtigt kan vise sig at blive en smuk dag alligevel. Og selvom lyset nu om et kort øjeblik bliver slukket for en af jer to dejlige piger, så kan det vise sig, at opklaringsstunden og jeres sidste nøgle til tigerporten er inden for rækkevidde. Hvem har lyst til at besøge en gammel kending inde bag døren her? Lotte, hvem vil du have? Jeg synes... Lotte, det er ikke dig og Pernille. Kom, det er på en fælles. Tror jeg, jeg skal. Pernille er nervøs. Lotte, kom, gerne kom, have folk at tegne ind. Lotte, ikke fordi vi har noget specielt mod dit kønne ansigt. Det er en del af lejen, den alvorlige leg, som nu vil foregå inde bag døren her. Passepartout! Det er her, Pernille. Kom, kom. Det er hos os. Nøglen hænger ned fra loftet. Når Lotte får hætten af, Simone vil tage hætten af, så skal hun se, hvor nøglen er. Ja. Det hun så skal, er, at hun skal løfte pælen, komme fri af den, og skære sin ræb over med en kniv, der ligger på gulvet. Ja. Hun er ved at blive bundet. Ja. Nu får hun hætten af. Sørg for, at hun ser nøglen. Kig op for at se nøglen. Sådan, ja. Ja. Godt. Hun skal fri af pælen nu. Lotte, du skal ned i knæ, så skal du... Pæne! Det er for langt! Det er for langt! Nå, der! Og så fat i pænen! Den er glat! Godt, Lotte! Ja! Lidt! Sådan, det går fint! Og så skål! Ja! Ja. Hun, har, så, hun har højden til at få den fri! Ja. Ja. Godt, Lotte! Hun skal finde kniven! Så skal du have fundet en kniv! Hun skal finde en kniv! Find kniv, Lotte! Nej, den har jeg sgu rundet mig! Hvad? Hun har fat i kniven. Nu skal hun skære. Ja. Pas nu på, at du ikke skærer dig, Lotte. Sæt kniven ned. Ind imellem snoren. Hvad så, Marie? I skal råbe meget højere, hvis hun skal høre jer. Jan? Lotte, der sidder en lille snor, der holder de to sammen. Prøv at se, om du ikke kan tage den over. Ja. Den er for svær. Hør engang, hun skal have... Det er kniven, der skal gøre kniven arbejdet. Kniven ned imellem fødderne, Lotte. Pernille, hun kan ikke høre dig. Tal højere. Det kan jeg ikke. Hvor lang tid har jeg? Jan, du passer på tiden. Jeg går i 2/3. Prøv nu, om du kan få kniven fast mellem fødderne. Og så skærer den lille snor over mellem. Kniven skal ind mellem håndleden. Sådan der. Nej, den skal ned mellem fødderne. Ja, ja. Ind mellem der. Hvordan har tiden det? Hun skal ud inden. Lotte, du skal snart ud, så. Nej, Lotte. Jan, du har Ud, Lotte. Ud. Jeg kunne sgu ikke komme.
Kom. Jeg kunne simpelthen ikke ramme den. Stille ham, jeg kunne ikke se hænderne glider ned over. Prøv at høre, Lotte. Den bedste måde at få den fri er at sætte kniven ned mellem fødderne og gnide hænderne op af kniven. Så hænderne gør arbejde og ikke kniven. Nå ja, det bestod jeg ikke, hvad jeg mente med. Nå, måske okay, du er fri. Vi har 6 nøgler. Jeg vil ikke skide hurtigt, jeg får pælen op. Vi mangler en. Vi har 26 minutter tilbage. Ja, okay. Hamrov, Lotte, Roman. Hvem der huske? Sådan, lad os komme videre. Minutter. 6 nøgler, det vil sige, I mangler stadig lige den ene, den sidste, der kan åbne tigerporten. Sådan er det. Nogle nøgler må der slides for, som kaptajnen lige netop har erfaret det. Og nogle nøgler må der trilles for. Frit valg, hvem I putter ind bag denne dør. Lotte, hvem vil du have? Trille. Jeg kan ikke, jeg har ingen boldøj. Har du boldøj? Ja. Tiden går, Lotte. Lad være at bruge tiden på. Kan vi ikke spørge om de to trille? Er det to, der skal lide? Vi kan godt spørge, om de får ikke noget svar. Blæs ind. Godt. Kom så. Okay, Glæsik. Ja. Værsgo. Nøglen hænger for enden af brættet. For at få fat i den, skal Jan tage kanonkugler, trille dem ned af brættet, så de rammer nøglen, så den falder ud til ham. Det er vigtigt, at han starter med små, fine bevægelser. Okay. Det er vigtigt, at du starter med små, fine bevægelser, så du lige vender dig til den. Han har en kugle på. Sådan. Det tror jeg godt, Jan har klaret det der. Det er da roligt. Han skal tage den helt stille og roligt, og han skal tage ruten ned gennem sømmene, men det gør han også. Han har forstået det. Sådan, den sidder fat. Den skal vippes lidt. Og Lotte, nu er du tilbage, så holder du øje med tiden. Ja, jo længere den kommer ned, jo sværere bliver det. Men han er koncentreret. Jeg har aldrig set den kugle rulle så fint og så stille ned. Det er bræt. Men nu kommer det svære punkt. Skal den rundt der? Og nøglen er der. Ja! Nej, en gang til. Han må videre. Nøglen er ikke fri. En gang til, du har hældt ind i tiden stadigvæk. Det siger, at jeg aldrig set den leve så flot ellers, Jan. Nej, jeg kunne ikke sige, at det var nede på enden. Nej! Lotte, han kan holde brættet en anelse længere ned, så han kan se nøglen, når han... Du kan godt holde brættet lidt længere nede, siger hun. Hvis du vil, så kan du bedre se. Lotte, du holder øje med tiden. Den falder ud til ham. Nu skal du skynde dig. Nu skal du skynde dig, og så skal du komme ud lige om et øjeblik. Nu skal han virkelig være præcis. Ja! Ja! Nej, ud! Kom bare ud! Jan, det gik forrygende ned ad brættet. Hvad skete der? Der skete det, at du ramte det sidste søm på brættet, og så mistede den retningen til nøglen. Det var pisse flot. Hun stod og sagde, at hun aldrig set nogen hul så godt. Når du kom til sidste søm, så kom du ikke udenom det. Lotte, tiden går. Ja. Vi skal videre. Vi skal have en nøgle til. Er I klar til at tage den? Ja! Yeah. Godt. 22 minutter. Kom, vi skal have lidt fart på. Minutter. 6 nøgler. I mangler stadigvæk den sidste. Jeg synes, du har lidt sved på panden, Asbjørn. Kan det virkelig passe? Måske har du... Store lokomotiver, de sviner lidt mere end små lokomotiver. Måske har det store lokomotiv chancen for at tøffe herind og hente holdet sidste nøgle. Og det er alvor nu. Det er sidste chance. Klarer I ikke den udfordring, der er herinde, er I nødt til at ofre en person i oblietten, en vi skal sige farvel til for altid. Herinde venter der en styrkeprøve for en stærk mand, som ikke er vandskræk. Det er en styrkeprøve uden livrem, seler eller redningsvest. Men til gengæld får den stærke mand lov til at klamre sig til disse to håndtag. Hvem er den stærke mand? Jeg tror vist nok lige, at vi er enige om, det stadigvæk er Asbjørn! Det er mig. Ja, tak. Asbjørn! Vi skal have mikrofonen af, disse to Asbjørn, håndtag. Inden du går ind. 2 sekunder. Skal du tage fat i, mens Camilla nu fjerner din mikrofon?
Du må ikke slippe håndtagene på noget tidspunkt, du skal med ud igen. Og forhåbentlig har du en syvende nøgle med. I hvert fald god kom, fornøjelse. Asbjørn. Pas på to. Asbjørn, hold fast i håndtagene. Du må aldrig slippe dem med. Kom med! Kom med! Kom med! Kom med! Ja. Sørg for, at han går forsigtigt ned, ellers så mister han nøglen. Du skal gå langsomt ned i krogen, for det kommer til skade. Han har fat i nøglen. Det går for rygende. Sørg for, at han ikke slipper håndtagene. Han får ikke slipper håndtagene, Asbjørn! Stadigvæk hold fast i håndtagene, så du kommer ind. Asbjørn! Kom så! Hvad? Ja. Du kan slippe. Vi har 7 nøgler nu. Er I glade? Ja! Okay, klokke! Huka! Vi skal videre til Tierporten. Vi har 20 minutter tilbage. Vi kan godt få lidt fart på. Oliver, pas på du. Til Tierporten. Kom! Alle 7 nøgler takket være store, stærke Asbjørn. Godt gået. De 7 nøgler kommer nu op i Tierporten, og så kan vi åbne den, men jeg vil anbefale, at I venter lidt med det. Jeg tror, I skal vente, indtil I har kodeordet. Og kodeordet, som er det eneste, der kan udløse skatten, det kan I kun få på én måde. Det er nemlig ved at kaste jer ud i vanvittige vågestykker. Den første ledetråd, som I skal hente, den bliver nu lidt nemmere at hente. Og den får du lov til at forsøge at hente, Lotte. Tak. Forløbet er det gået utrolig godt for dig op hos vismanden, og måske du klarer den første ledetråd lige så let. Det kan vi håbe på. I hvert fald så vil pas på tid vise dig på vej. Og inden vi vælger den første af jer til at kaste sig ud i et rigtigt vågestykke, så må vi jo lige have fat på Ulrik, som jo i øjeblikket sidder i fangekælderen. Sumo, le prisonnier! Her får vi ham tilbage med nedslået blik. Den store genfane. Han er godt nok sej. Sådan er vi her på Forbejar. Det første vågestykke, det tilfælder en person, som har et utroligt højt ambitionsniveau. Og det er dig, Jan. Du har et ambitionsniveau i en ganske bestemt retning. Det får du brug for. Hvordan? Det finder vi ud af om et øjeblik. Holdet af hver af de 7 eftertragtede nøgler. Det betyder, at holdet kan åbne porten. Dermed er prøvelsernes tid ikke forbi. Holdet kan være ved et ord ved at gætte min første ledetråd. Tag et ord med som hjælp. Et trin på vejen. For at åbne til guldet. Er I parat? Min første ledetråd er undselig i størrelse, imponerende i antal og findes i både konger og kejser. Deler man min første ledetråd, kan en hurtigt blive til mange. Jeg hørte ikke den sidste ord. Stifter man nærmere bekendtskab med min første ledetråd, kan det blive en meget fængslende oplevelse. Stifter man nærmere bekendtskab med min første ledetråd, kan det blive en meget fængslende oplevelse. Celler? Altså fængselsceller? Præcis. Jeg stod netop og sagde til mig selv, følg med tiden, men aldrig med strømmen. God jagt. Tak.
Bon Voyage er jo stedet, hvor drømme knuses eller drømme opfyldes. Og om et øjeblik får Jan en drøm opfyldt, nemlig drømmen om at blive pilot. Han kan nu træde sit eget lille fly ned for at hente holdets anden ledetråd. Og jeg kan se, at kaptajn Lotte kommer med. Lotte, holdes. Fik du den? Fedt, okay. Sæller, hør. Sæller. I sådan en fængsel. Hvad siger Lotte? Sæller. Sæller. Godt. Vi har den første ledetråd, det er sæller. Godt, Lotte. Godt. Og den anden ledetråd, som det så blev til, den hænger derude. Og nu er du kaptajn over dit eget luftskib. Kaptajn Jan, god tur. Skal han ikke have et kampråb? Han er på vej, Lotte. Kom. Hvem kan? Nu ringer det både helt i. Hvad skal du? Hvad skal du? Hør, Jan. Jan, lange, seje, konstant streg. Det handler om at finde en rytme. Har du fået fat i teknik, Jan? Hårdt manuelt arbejde. Men det er også en teknik. Vi har rundt 1,5 minut tilbage, så vi skal have lidt mere fart på, Jan. Men jeg tror ikke, jeg kan flive hurtigt. Du kan flyve hurtigt. Jeg får lige full throttle. Du skal bare huske, at du skal blive ved med at tage lange og konstante og seje træk. Du skal have mere fart på. Men husk, lange seje træk stadigvæk. Hold det med dine ben og langt dine arme. Sådan, fremad, under 1 minut. Vi kan godt bruge den ledetråd, Jan. Det er godt, det der. Skal vi have fart på? Det ser virkelig godt ud. Det kunne godt være lidt hurtigt. Hvor giver du dig selv? Nu begynder der at blive virkelig hårdt, for nu begynder der at gå opad. Kom ad, Jan! Kom ad! Jeg får alt, hvad den kan. Kom ad, Jan! Tiden går! Vi har to ledetråd. Vi har celle, vi har vask. Hvordan var det? Var det? Du så ud, som om du nød det. Jeg synes ikke, at jeg kunne få noget fart på den her skud. Du nåede ja, det er så godt gået, ja. Vi har 13 minutter tilbage. Vi skal videre til den næste. Kom, fart på. Ordentlig varfart på tur. Minutter tilbage, og en flot præstation af luftkaptajn Jan sikrede jeg jeres anden ledetråd. Inden vi går i gang med den tredje ledetråd, så har jeg lyst til at fortælle jer sådan lidt almindelig trivial viden. Det er altid rart sådan at have lidt at kunne fyre af. For eksempel vidste I nok ikke, at én spiseskefuld tørret kobragift kan dræbe 160.000 mus. Men der er jo ikke nogen af jer, der er mus, og det er irrelevant, så jeg må også hellere fortælle jer, at det kan dræbe 165 mennesker. Det er jo rart at vide. Det er rart at vide, specielt for den af jer, som om et øjeblik skal bevæge sig ned igennem lemmen her ned i den gamle fangekælder. For nede i fangekælderen ligger der masser af mine bekendte. Jeg kan se på jeres alle sammen øjne, at det ikke er noget, I specielt lyster. Men du, Ulrik! Du er jo siddet og hygget dig nede i fangehullet, mens resten af holdet har arbejdet. Nu er det din tur til at arbejde. For den tredje ledetråd. Kaptajn Heise? Ja? Træd nærmere. Om et øjeblik skal brugeren din
hernede og konfronteres med en masse sjove væsener. En vigtig beslutning har du at tage nu for din bror, det gælder ham. Ja. Et tal mellem 1 og 5. Tænk dig godt. Et tal mellem 1 og 5 skal jeg sige nu. Et hurtigt svar. 4. 4? Okay. Ulrik. Skal jeg huske 4? Det er bare sådan lige vågen, når vi kommer ned. Værsgo. Vi skal have lemmer. Kom. Tag den lige først. Sådan. Værsgo, Ulrik. Husk, tag det stille og roligt. Rolige bevægelser. Der kommer den også en lille kammerat, du. Ulrik, ledetråden ligger i et jernrør. Jernrøret kan være hvor som helst. Du skal se godt efter på din vej gennem labyrinten. Husk rolige bevægelser. Du er ved at være nede. Træk vejret dybt. Sådan, du er nede. Værsgo, Ulrik. Kig dig godt for. Ledetråden ligger i et jernrør. Han er bare nemt dernede. Der er ikke særlig højt, han kan ikke gå oprejst. Ulrik, husk at se dig for. Den kan ligge i skufferne, den kan ligge i alle gemmer, den kan ligge hvor som helst. Den kan også bare ligge i nogle af skufferne, Ulrik, det har du ikke hørt. Tjek det hele. Det gør han også. Stille og roligt, det går fint. Det er sgu rigtigt. Han klarer det helt fint, Lotte. Kom. Han skal huske at se ordentligt efter. Ja, det ved jeg ikke, hvor jeg bruger det. Kig godt efter. Det er ikke godt. Lotte, han skal kigge bedre efter. Kan jeg lige lade sige, at han skal kigge lidt bedre efter? Det kan godt være, at han ligger dernede, hvor du tror nu. Altså, det er ikke sikkert, men der er sådan, at han skal kigge meget efter. Han kan lige så godt kigge grundigt efter, nu han er der. Ja. Sådan. Ind og kigge efter. Den kan i og for sig ligge i kanden. Den kan ligge hvor som helst. Der er en kande, Ulla. Prøv at ryste på den. Der ligger ikke noget. Nå, okay. Det er dig, der bestemmer. Tiden går. Nu er der en kæmpe ben på vej hen her. Hold da. Der går udenom, den gør ikke noget. Det ved jeg. Ignorerer det. Han skal videre, Lotte. Tiden går. Du må støtte ham lidt. Du er ikke nået så langt. Vi har brug for den her ledetråd. Han skal lave rolige bevægelser, og han skal kigge sig. Det er godt, og han skal kigge sig grundigt for. Den er faldet i søvnmarker. Der kommer ikke noget bagfra. Vi har 2 minutter tilbage. 2 minutter. Der ligger godt nok en stor krukke derinde oven i den der kvinder. Han skal ind og se i den. Den kan være der. Den kan godt være der. Tjek den. Det er jo bare kæft. Han skal først lige smak hammer 20. Hvordan så lige? Måske i. Ja, måske i. Stille og roligt. Rolige bevægelser, Ulrik. Det går fint. Flot videre. Flot. Det var sgu top. Godt. Ulrik, du skal videre. Tiden går. Vi har lidt travlt nu. Ulrik, du kan prøve at flytte lidt på slangerne. Den kan ligge under en slange. Den kan ligge under en slange? Den kan godt ligge under en slange. Ja. Den kan ligge hvor som helst, skal du tænke på. Jeg prøver lige at kigge ind igen. Kig ind igen. Vi har 1 minut tilbage, Ulrik. Ja. 1 minut. Kig ind. Har du fået den krop der? Jamen, den er ikke tørt og tom, så vidt I kan se. Kig efter! Kig ned i den! Er der andre gemmer, du kan kigge i, Ulrik? Prøv den der vinplads. Se dig godt for! Den store vinplads. Der er klokken. Du må kigge mere, Ulrik. Du må kigge mere. Okay. Er der et andet rum, du ikke har set i? Kig dig for. Se, hvad der er. Jeg har kigget ikke. Kigget. Vi har 30 sekunder. Nej, jeg har kigget ordentligt. Nå. Og så prøv lige at løfte den der vinplads, der står der. Har du kigget? Kig ind til venstre, Ulrik. Kig ind til venstre. Sådan. Kig ind. Vi har under 30 sekunder tilbage. Vi har 15 sekunder tilbage, Ulrik. Den eksploderer. Hvis du ikke får fat i den, kig grundigt efter.
Nej, den skulle ikke. Skynd dig, Emma! Det er ved at være tid! Det er ved at være tid! Det er ordentligt. Ind med det. De gør ikke en skid, Ulrik. De gør ikke en rådpis. Der var den sgu. Ja! Det kunne du se! Sådan, Ulrik! Ja, jamen. Ulrik nu! Sådan! Sådan! Vi har masse, vi har celle, og vi har vask. Masse celle og vask. Tænk på det, lad os nå videre, vi kan nå et til. Og det var pas med fart på. Flot, Ulrik. Virkelig godt. Lidt arbejde, og her har vi den flyvende Jan tilbage. Bag den her dør gemmer sig jeres næste og sidste chance for at skaffe en ledetråd. Tiden er knap, og det bliver dig, Pernille. Her er 90 gyldne bojarder, dem får du hældt op i hænderne nu. Din opgave er at passe på dem, vogte dem, som var det din dyd. Du må ikke spille nogen af dem, helst ikke. Og undervejs gennem den mørke labyrint, du nu skal igennem, der vil du se seks krukker. Seks glaskrukker med hver sit ord på. Et af de ord er den ledetråd, som I leder efter. Så du skal huske alle seks ord. Når du kommer igennem labyrinten, vil du møde en sælger, en krammer, og ham kan du købe svaret på, hvilke af ordene, der er ledetråd. Pernille, hold godt fast i mønterne og husk de seks ord. Kig godt efter dem. Værsgo, husk, Pernille. Fedt. Pernille skal se på ordene i den her celle. Hun skal ind i den celle igen. Der er ordene. Der er fire ord op på væggen. Der er seks ord. Lotte, hør efter. Der er seks ord. Det er Pernille, der skal huske dem. I kan ikke hjælpe hende med ordene. Du skal ikke bruge dem. Du skal bare lære dem. Hun skal huske dem, Lotte. Hun kan godt høre dig. Hun er vendt tilbage. Hun står og kigger på dem nu. Sådan. Hun er på vej. Værsgo. Godt. Nu skal hun holde fast i mønterne, og hun har travlt. Hun skal igennem der. Nå, det er klart. Igennem. Godt, Pernille. Den rigtige vej frem. Hold fast på pengene. Hun kan godt høre jer, hvis I råber højt nok. Hold fast på mønterne. Fast på mønterne, Pernille, og fremad. Fremad. Skal ikke gennem. Det er helt godt, det der! Det er bare orienteringsstykke på højeste niveau. Det er helt godt! Hun har god fart på nu, og det er fint, for vi har brug for det. Det er rigtig godt, Pernille! Det kræver både, at hun er smidig og stærk. Hun skal også koncentrere sig om at huske ordene. Hvad er tiden? Tiden er fin. Hun har fint fart på. Det er meget godt med fart, Pernille! Skal hun bare huske sine seks ord, så hun kan købe dem. Så fremad, Pernille. Fremad, hun skal have lidt fart på. Det er svært at komme igennem der. Og I skal huske, hun kan kun købe de ord, hun kan huske, og som hun har råd til. Hvert ord koster 10 milliarder. Kom så, Pernille. Det kører. Så vi snakke til, om hun kan huske ordene. Ja, men det er fint. Hun tager nogle mønter nu. Hun er ved at være der. Hun er ved at være der nu.
Det er sidste etappe, hun skal bare fremad. Det er godt, Pernille! Fremad! Sådan! Ja. Hun skal købe sine ord nu. Hun skal huske sine ord. Frokost. Hun havde fat i frokost. Se, hvad der sker. Det er forkert. Hun skal have fat i et ord til. Hun skal købe et ord til. Ja, men der er kun et af ordene. Der er seks ord. Et af ordene er ledetråden. Vi finder ud af, hvilket et, der er rigtigt. Det står på, at køber et ord, det bliver rigtigt. Hun har 30 sekunder tilbage. Hun skal købe sig frem til de ord, hun kan huske. Det er nemlig rigtigt, fordi ellers kan hun ikke købe ordene. Forstået? Nej, det var ikke rigtigt. Hun må købe et til ord. Hurtigere! Skynd dig! Tiden går. Forløb har hun husket tre ord, det er flot. Hun kan godt tænke under streg i låget. Det er det rigtige ord. Blot, hun fik det, hun nåede det. Kom. Pernille, flot. Hør en gang. Vi har så travlt. Hvad var det for et ord? Ordet, du fik. Du har forstand. Forstand? Ja. Forstand. Det var det, der stod på sædlen, ikke? Nej, der stod tre ord. Fokus, streng. Det, der var rigtigt. Det, du fik til sidst, hvad var det? Du har forstand. Du har forstand. Okay, vi har travlt. Vi skal ned til tierporten. Vi må... Videre. Hurtigt. Fart på. Så har vi Heises uheldige helte tilbage. Tiden er utrolig knap nu. Har I et kvalificeret bud? Hvordan ser det ud, Camilla? Lotte, hvordan går det med Hej? Tiden går hurtigt. Vi mener, det er... vi har vask, og vi har forstand, og vi har celler, og vi har vask. Vi mener, det er ordet hjerne. Hjerne, og det er I helt sikre på? Ingen tvivl om det? Vi har ikke noget tid. Hjerne, vask, hjerne. Heises uheldige helte mener, at det rigtige ord er hjerne. Og om det er det, ved vi efter en kort pause. Heises uheldige helte mener, at kodeordet, der kan udløse skatten, måske er hjerne. Nu finder vi ud af det, når holdkaptajnen Heise ringer på klokken. Og starter de 3 minutter. Klokken hænger der, Heise. Ring! Du er HJ, men det betyder en kugle og dig selv. Ja, ja. HJ, du er E, og du er, og du er N, og jeg er det sidste E. Hård den op! HJ med en kugle, du er ikke. HJ med en. Hvad er du, Daisy? Ja, E. Det der er, han er N, og jeg er N. Værsgo, N! Come on.
Lad os komme ud til vægten i en fart og få afgjort, hvor mange penge det handler om. Lotte, inden at vi får fundet ud af, hvor mange penge I har hentet derinde i skatkammeret, hvem skal have pengene? Det skal AIDS-fonden, fordi det er en af de fonde i Danmark, som får færre penge i forhold til de andre. Godt. AIDS-fonden kan vi nu her fra Fort Boyard midt i Atlanten glæde med, hvor mange penge passepartiet og passepartout. Lad os få det afsløret. En helt utrolig slutspurt var det fra Helte. Vi kigger op på vægten, venter til den er faldet til ro. Det er den nu på 65.930 kroner. Sådan. Vi har enormt travlt. Båden går. Asbjørn, tag guldet. Kom. Stærke mand. Slip alle 65.930 kroner mere fra. Sådan. Værsgo. Videre. Båden går. Hurtigt. Løb. Kom godt hjem til Danmark. Tak for besøget. Thomas, hej. Hurtigt. Ulrik. Husk, at intet er umuligt for den, som bærer viljen i hjertet. Tak fordi I kiggede med. Kl. 22.55 starter den direkte transmission fra golfturneringen.